Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Bella Moda. Her er fat i en helt klassisk tårremsandal, lavet i sort glat skin. Lige til at tage på her, godt fast ved tårremmen, og så kan man regulere ved bagremmen, så den har altså utroligt godt hold på foden. Alt er lavet i skin, og den har lækre bløde skinsåler indvendig. Nedunder gummisåler, blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.